Det kalder det næsten på et videoklip her. Og her ser vi Mathias Klystner, der lægger an til at skyde. Han tager lige et par træningsslag. Kommer han over sandgraven. Nej, jeg tror bare, du skyder igen, Mathias. Der var den, ja! Godt. Så har vi Vilas Syrestrup Øster her. Der skal over sandgraven. Og den skal rigtig godt. Det var på par. Det var da helt vanvittigt. Godt. Vi er nået til hul 8. Og Vilas ligger ud her. Vilas, hvorfor et jern vælger du at bruge her? En 7. 7, ja. Rigtig forstyrrende. Nej, ikke gå derned. Du venter lige til vi er Men Mick, du bruger en driver? Jeg bruger en 35 Blue Bag. Lige for. Kan vi se, hvor bolden du er? Så er noget lort. Godt. Og Emil, du tager også en driver? Ja, og jeg skyder med... Ja, jeg gør så. Det er sådan en 43. Tror du godt, du kan skyde, selvom du bliver filmet? Det kan jeg godt. Det er bedst med det. Så fortsætter jeg filmen her. Det var rigtig Emil skud lige over i det høje græs. Og Mathias, du tager også driveren. Kan næsten se på det hele. Du ikke have en 7'er med. Emil, vil du filme lidt, så jeg også lige kan gøre klar? Kom som Mathias. Fight her. Yeah! Nej. Så røg den derovre til træet. Så er vi hængende i træet. Den lå hængende i træet. Hvor er det ud af rysten nogle træer? Så er det Joachim. Der lå en her i skolen. Du er den. Det er min. Men du er stadig. Vildt. Jeg er bare vant til, at det ikke duede. Nu skal du finde Joachim. Godt, der er skud her. Hvor lang er banen? Hvad bruger du, Joachim? Hvilken køle bruger du? Den er 90 meter. Eller hvilken Så tager jern? jeg lige sådan en Blue 5. Nå, Blue 5, ja. Det er jo godt valgt, synes jeg. Hov. Nice shot. Det var en ret godt skud. Hov, hvordan står man? Den kan kun optage 3 minutters klip ad gangen. Nå. Ja, så skal vi ud og finde de bolde, vi har skudt herud på banen. Det er spændende. Jeg vil kigge op i træet. Var det ikke det andet træ, Vilde? Hvis vi hjælper, så kan vi måske ryste træerne. Og der er fundet en kugle her i skovbunden. Hvor er din, Emil? Ja, og Emil er røget ud i roughen. Det er ikke dårligt. Rigtig godt. Rigtig godt.
Du kom ud på fairwayen der. Ja, ja. Brugte du en sandwich? Jeg brugte et 20'er. 7'er-jern? Jeg brugte 7'er. Ja. Det er bedst, når der er skovsnegle og sådan noget. Og den går for Mick, han kom. Og ud af roughen. Kom on. Så er der så også, er der ikke sådan lidt pitching? Jo. Jeg ved ikke, hvad ellers er. Og den kommer ikke så langt. Nej. Vi fortsætter rapportagen her fra hul 8. Går ikke så godt. Live documentary. Nej, det var da flot, Mick. Okay, det tror jeg. Det er ret svært. Har besutterne på golfferie? Tror jeg. Nej, det var lidt skært. Ja, det kan godt være, at jeg snart skal ud i Hvem ligger sandgraven. der? Det er mig. Den skal vist have 20'er jern. Eller, det får den i hvert fald. Hvem er tættest på? Er det dig, Mick, der ligger deroppe? Ja. Vil du filme lidt så? Ja. Den skulle bare stå og køre. Jeg findes en sandwich. Nej. Det var lidt tøst, det der. Har du en sandwich dernede? Den blev brugt en gang med min. Det kan du selv. Ja. Hold da op. Lille. Så er det Joachim. Ja, jeg kom derud. Bare lidt for hårdt. Det var 2. Så er det Mathias. Flot. Nu vil Mick forsøge at hotte, samtidig med at han snakker i, så simpelthen han laver et job til Habasutterne. Ja, det er... Det er tæt på. Ja. 1, 2, 3, ja. Ja. Eller monkey business. Ja. Den tager jeg bare igen. Ja. Nej, nej. Den er rigtig. Den hedder MB. Nå, nu vil jeg. MB3. Og det er den. Altså det er aksen. Eller... Ja. Må jeg ikke lige skyde lige? Det kan jo. Tak for det. Ja. Nej. Dårligt. Meget med det, Mille. Hvem er det? Der har vi Mathias Klysner, der vil forsøge sig ud i potningens ædle kunst. Er det 3. slag? Ja, eller hvad? Du skyder efter par. Det gør jeg vel. Nej, det blev jo ikke det i dag. Det er mit 5. slag her. Kan Mathias gøre det? Det er meget spændende. Ej! Det var for hårdt. Det er ikke mere uheldigt. Øj, det var synd. Pis! Det må være min 6. nu. Jeg når lige den der i